Så er vi lige gået i hønsgården. Det er jo sådan noget her, jeg elsker, ikke? Okay. Er det ikke fantastisk? Så er der brændenælder, så er der et gammelt træ, der ligger og komposterer, og så er der nødetræet, og der er kæmpe mælkebøtter, og der er det herovre. Der har jeg jo sået noget her, ikke? Jeg ved godt, det er nærheden af et hegn, negativ energi, alt det der. Men jeg har sået noget her, som vi vender tilbage til. Men vi er jo stadigvæk lidt i stampe med hønsgården, ikke? Fordi alt det, der sker i den her verden her, ikke? Sådan her, det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide, det ser sådan her ud. Jeg kan ikke se noget forkert i det. Jeg kan ikke se, det er grimt, eller der er snærler derovre, der er græs, der er det hele, ikke? Og så lige pludselig, så møder man nogle nye farver, når man sådan går igennem, ikke? Så er lige pludselig. Ja. Det er da fint, ikke? Det er natur, og naturhaven, det er jo sådan her, den skal have lov bare at køre, ikke? Og så kunne det jo selvfølgelig være rigtig fedt at have hønsene her nu, ikke? Fordi de vil gå fuldstændig amok i alt det her. Hvilket jo også var planen. Det var jo egentlig for, at de kunne gå og hygge sig med alt det her, ikke? Men det er jo fedt. Nå, nok om det. Det var nu mere for, at vi lige kom ind og se, hvordan jeg synes, en naturhave den skal være, ikke? Masser af natur. Lad os så videre til næste. Ja, så fik jeg så drejet sådan en form her til. I kan se, den er smal for den ene ende, og så bliver den bredere og bredere, jo længere man kommer op, ikke? Det, der så gør, man så gør, når man så har kørt kårtråden af her, det er, at man vender den om. Og så den sidste ende, den bliver kørt ind her, og så modsat. Fordi så har jeg, hvis man forestiller sig to rumme på hinanden, så har jeg formen, som ham i Australien havde lavet. Så jeg tænker, jeg prøver det af. Lad os så videre til næste. Så lad os snakke lidt om kirsebærtræet her, ikke? Fordi nu er det jo afblomstret og alt det her, ikke? Og jeg havde jo sådan en idé om, at den gamle sort, der er her på den her side, I kan se, der er to sorter. Der er den gamle, og så er der den nye. Den nye, den er blevet podet på et tidspunkt. Så det er to forskellige sorter. Den gamle sort blomstrede jo samtidig med den nye sort. Så derfor så havde jeg sådan håbet, at den gamle ville give nogle. Men det gør den ikke. Og det er jo selvfølgelig derfor, man har podet træet på et tidspunkt. For at være sikker på at få kirsebær, ikke? Men det gør man så til gengæld også en masse. I kan se her, der er allerede her, ikke? Det er jo alt det, der er blevet bestøvet her af de vilde bier. Og kigger man derop, det buner. Skal jeg se, om vi kan komme derop. Nej, det er vildt. Og det er jo igen det her med ikke at pille ved træerne. Ikke klippe grenene af dem og alt det her. Det kan godt være, at der stikker en gren ud, som måske er lidt irriterende. Ikke? Men lad den da være. Ikke? Det giver meget mere mad. Her, vi kommer jo ikke til at løbe tør for kirsebær. Selvom fuglene stjæler af dem, de kan jo tage dem, der er helt deroppe. Ikke? Så har vi masser at kan få at spise af, I kan se. Det buner bare overalt. Så det der med at beskære træerne, det gider vi ikke mere, hva'? Lad os hoppe videre til næste. Så skal vi i gang med at lave noget salt her. Og jeg har de tørre. Ramfløj og brændnælderne. Og jeg bruger kun bladene. Jeg tager ikke skud og sådan noget. Det er kun bladene, jeg tager. Og nu de er helt soltørret.
hvilket jo så også vil sige, at der er D-vitaminer i. Så det er rigtig godt. Det blander jeg så sammen med peber og salt. Og generelt for alt det her, ingen E-nummer. Himalaya salt, ingen E-nummer. Og den peber her for Santa Maria, heller ingen E-nummer. Vi skal holde os for de E-nummer. Og et E-nummer, man i hvert fald skal holde meget øje med, det er E-nummer 202. Jeg forstår ikke, den er gangbar at bruge. Den bliver brugt i rigtig mange ting. Så lige kig bag på og se, om der står E202. Man ved, og det er veldokumenteret, og at den på sigt kan skade lever, nyre og hjerte. Så derfor er det jo helt hen i vejret, at man bruger sådan et E-nummer i maden, når man allerede ved, hvad det kan gøre skader. Ikke? Ingen E-nummer her, det er rene varer. Det jeg skal nu har jeg de tørre blade, det skal jeg dem her i. Og så skal det laves om til pulver. Så, det vi gør, det er, at vi lige piller den her op. Og så skal vi have en teske i det her Himalaya-salt her. Så jeg åbner lige en skuff. Tager en teske i. Og smider en teske i dernede i. Sætter låg på. Nu er det kun en lille portion, jeg laver her, for jeg har masser af det. Vi bruger det meget her hos os, og det er jo hamrende sundt. Og så tager jeg en teske peber, rødt, og igen, ingen E-nummer. Vi gider ikke de der E-nummer. Så skal vi have de her meget tørre blade ned her. Og der er det altså vigtigt, at de er gennemtørre. Der må ikke være noget fugtigt her. De skal være helt tørre. Det samme med brændnælderne. Det skal også være helt tørre. De brænder ikke mere. og nu er normalt heller ikke bladene, der brænder, men de der små blomsterfrø, der brænder. Og derfor så håndterer vi det med handsker alligevel. Når jeg piller dem af, klipper dem af stilkene, så har jeg gummihandsker på. Så slipper vi for at få den klø i fingrene. Ikke? Så sætter vi lige den her ned, og så tager jeg lige og giver det en ordentlig tur hernede i. Så jeg er tilbage igen om lidt. Det larmer lidt det her, så vi ses igen om lidt. Så fik vi lavet det her fint pulver, og nu med brændnælderne. Nogle brændnælder har også de her små femmerhår på bladene, så dem der siger, at brændnælder ikke kan brænde fra bladene, det er ikke rigtigt. Det kan de altså godt, hvis... det er lige af den forkerte sort, man har fat i. Så altid handsker, så slipper man for alt det kløe. Ikke? Så tager vi pulveret her. Og lige ud nu laver jeg jo så ikke så meget. Jeg har jo altså et mega lager i forvejen. Ikke? Det bliver sådan noget fint pulver. Og så ned i glas. Og det er meget rart med det her papir her, bagpapir. Man lige kan tage og... kører det ned i glasset. Buk. Og så er der ellers tækket det. Så kan man, når man lige skal have taget lidt op, så kan lige den anden ende af teskeen lige lidt på, og så drøs ned over sit æg. Det er fantastisk. Smager godt. Sådan der. Og så et lågbord, og så kan den altså holde for evigt, og så det går ikke til. Så længe der ikke er noget, nogle af bladene, der er fugtige, de skal være 100% tørre, så har man et rigtig godt produkt til sin æg, jeg har her. Den er så lavet med, løvstikke, citronmelisse og havsalt, den her. Så det behøver ikke være brændende, eller man kan bruge hvad som helst. Næsten. Lige vide, hvad det er, man blander. Vi skal jo nødt blive syge. Men det her, det bliver vi ikke syge af, og det kan holde længe. Og det smager fantastisk. Lad os hoppe videre til det næste.
Selvom jeg ikke har så meget strøm tilbage, så har jeg altså lige noget, jeg skal vise jer. Det er simpelthen glæden ved naturhaven. Jeg cutter lige, og så er jeg tilbage igen om lidt. Det foregår herovre. Det foregår lige her. Skal I bare se, hvem der ligger derovre. En lille Bambi. Ligger og sover. Det er jo det, der giver glæden ved naturhaven, ikke? Og den får selvfølgelig bare lov at lægge. Og der er det jo nu, jeg har muligheden for at gøre den tryg herinde i haven, ikke? Jeg er ved at løbe tør for strøm, så jeg skal lige have ladet op, ikke? Men en lille Bambi. Videre til næste. Så er vi ude ved græsmarken. Og det, jeg vil prøve at vise jer nu her, det er jo, hvordan græsmarken her så ud sidste år ved den her tid. Så der viser jeg om lidt lige et lille klip fra sidste år. To ting her er jo mangel på vand, og så at det er så forbistret koldt. Det betyder, at tingene går noget langsommere. Og jeg så lige, at jeg havde en hare i haven. Hvor blev den af? Den er gået. Der var lige en hare derovre, og Bambi blev hentet af sin mor senere på dagen. Hun havde så været med den igen i nat og lå nøjagtigt samme sted. Er blevet hentet igen, så vi er barnepige i morgentimerne, formiddagstimerne. Og det er jo fordi rådyret er trygt. Det er fordi dyret ved, at der sker ingenting. Så der får ungen lov at ligge og sove for min anden, mens hun så går ud og spiser moren altså. Tilbage til det her. Allerede nu, der burde der jo være nælletakke, altså sommerfuglen, i de her brændenælder. Der er ingenting. Ingenting. Overhovedet. Så det betyder jo, at det hele det bliver rykket nu, ikke? Fordi det er så forbistret koldt. Vi har set, der flyver lidt sommerfugle rundt her. Og det er jo selvfølgelig festligt. Men sådan her er ikke normalt. Ikke normalt. Og det har intet med global opvarmning at gøre. For havde det været global opvarmning, så havde det været varme, der havde været problemet. Det er det ikke. Det er kulde og mangel på vand. Vi fik den der regnby, og nu går der jo altså 3 uger, måske mere, inden at vi får en regnby igen. Så det gælder altså om at få opsamlet så meget vand som overhovedet muligt. Altså når det så regner, så endelig få samlet sammen og bruge til at vande med. Det er en vigtig ting, lige nu her i hvert fald. Så, men jeg synes lige, jeg vil vise jer, hvordan der så ud her sidste år ved den her tid. Så lad os kigge lidt på det. Jeg så lige, at der det tordner 175 km væk. Jeg har hørt et par brag også, ikke? For jeg vil egentlig gerne ind og have slået gangstierne her. Men så længe græsset er vådt, synes jeg ikke, det er sjovt. Og ligger og kører derinde, fordi det klæber sig fast. Nu skal I også se de her sommerfuglelarver her. Det er jo også derfor, det er så vigtigt at have brændenælder i sin have. Ikke? Det kan ikke nytte noget at fjerne planterne. Det er jo det her, sommerfuglelarverne lever af.
Det siger, nu får jeg sommerfugl. Ikke? Her også. Sidder der. Og det. Og det er jo derfor, det er så vigtigt at lade noget af det der uønskede være, fordi det har altså et formål. Det er derfor, det er i vores natur. Så er vi lige herude igen. Alt det her, det fungerer jo bare, som det skal, ikke? Jeg forstærkede jo med ekstra kår og så videre herude. Og havde jo de her små radiser, ikke, som jo ikke rigtig ville noget som helst. Men prøv nu at se. 4 dage. Så er jeg ved at lave et lille eksperiment der, ved dem, der kommer op her. Ikke? Men altså, der er jo masser af de her, som jo er ganske udmærket at spise til æg om morgenen. Så jo højere spænding du kan generere fra luften, jo bedre har dine planter der. Nu skal man jo altså huske på, at jorden her, den er knashamrende tør. Der er ingen væske i jorden. Jeg vander ikke. Jeg vælger ikke at vande. Og det gælder også køkkenhaven, jeg har etableret dernede. Jeg vander ikke. For jeg vil se, hvad det her manipulation af vejret, det gør ved vores haver. Og jeg kan jo så tydeligt se, at dem, der står med kår, de gror jo bare. Altså, der er jo ikke så meget at snakke om der. Men dem, der ikke får væske eller kår, de begynder at blive gule i bladene, de visner langsomt hen. De her, de har samme størrelse stort set som dem, jeg har over i den kasse, hvor jeg satte dem ned sidste år i november. Lidt større, men det er det samme syn. Ikke? Der sker ikke rigtigt noget. Jeg kan ikke se, at de vokser. Jeg kan ikke se, at de udvikler sig. Men det kan jeg altså med dem, som får kår her. Ikke? Det styrter bare afsted. De bliver større og større, kraftigere og kraftigere. Og igen uden vand. Og de her, de er jo altså sat i år. De er jo sat i år, de her. Så imponerende, ikke? Og der flyver lige en sommerfugl derovre. Vi vil godt se lidt flere af dem. Men ja, det kan være, det kommer. Lad os videre til næste. Så gik vi lige herud. Og som I kan se, så skylder brosen mig 30 kroner. Der er ikke spirevne i de frø, hvis der i det hele taget er nogle frø. Jeg har godt nok set nogle af dem, der er altså frø i. Der kom ikke noget op der, så nu får vi lige nogle julekroner her i stedet for. Dem ved jeg virker, og så kan de spises også, ikke? Så det bliver det. Lad os hoppe videre til det næste. Så går vi lige herud, for jeg har sat Hanne i gang med operation cirkel og oval. Det er simpelthen nogle områder på græsplænen, hvor der ikke bliver slået. Det vil sige, at vi kører her rundt, ikke? Og laver sådan en form af det her. Det får bare lov at gro op, blive højt. Det gør jo ekstremt meget for vores natur. Herover har vi lavet en man til, og det kommer så til at ske flere steder. Ikke? Og nu håber jeg ikke, vinden cutter for meget af lyden her. Og det blæser lidt i dag. Men jeg lover, jeg skal nok stille mig med ryggen til vinden, når vi kommer herover. Se, her der er så en oval her. Der kommer smørblomster, der kommer alt muligt godt. Ikke? Det er jo ting, som ikke normalt får lov at komme op, fordi vi hele tiden slår vores græsplæne. Samtidig med det, så betyder det jo altså, at vi kan spare på benzin. Brændstoffet på plænklipperen, ved at have sådan nogle områder, som ikke skal klippes. Jeg ved godt, det skal så lige op i en lidt større skala. Det vil sige, at der er en oval derovre. Der er en oval her, og så kommer der måske en derovre igen, sådan så det bare lige er lidt græs, man skal slå. Ikke? På den måde kan vi slå mindre og mindre græs, spare på benzinen og give en gave af dimensioner til naturen. Her der kommer jo en masse forskellige blomster op. Tusindfryd, kløver,
mælkebøtter, smørblomster, alt muligt godt, som giver et farvespil, en oplevelse, når vi går i haven. Samtidig det, så har vi jo altså gjort meget mere for naturen, end politikerne de har gjort for naturen de sidste mange år. Bare ved sådan en lille oval plet på vores græsplæne. Kan I se, hvad jeg mener? Og smukt er det jo, ikke? Altså, ser jo rigtig godt ud. Nu skal Hanne og jeg have en kop kaffe. Så hopper vi videre til den næste. Så er jeg herude. Det er jo her, hvor jeg jo egentlig havde planer om, at folk kunne få lov til at komme og slå et telt op. Det kan vi jo først, når den der handel er overstået og alt det der. Men det, jeg skal have logget til nu, det er jo ikke færdigt endnu alt det her. Der skal meget mere til endnu. Vi skal have logget valsebilen til, og vi skal have logget møgbilen til. Det samme med guldbassen, eller kårguldbassen. Og det vil jeg simpelthen gøre ud i det højgræs, der er herude. Jeg vil simpelthen lægge noget bøgetræ herinde, der kan få lov at ligge og gå i forrødelse og så videre. Jeg lægger nogle bunker med savsmuld fra forskellige træsorter. Så lukker jeg de biller til. De biller, de vil så også hjælpe mig i haven fremadrettet. Jo flere jeg kan få af dem i haven, jo bedre. Og sådan er det jo med alt, hvad der er insekter. Det gælder om at få så mange insekter som muligt til sin have. Insekter skal vi ikke være hverken bange eller nervøse for. De skal være her. De er med til at hjælpe os i haven. De er med til at hjælpe os med at holde den der balance kørende. Men valsebillen og kovergulbassen og møgbillen, de er vigtige. Møgbillen, den er nem at få sat til. Har du for eksempel kaniner, så kan du bruge kaninmøg. Læg det ud i små bunker. Det kan være inde mellem nogle træer i din have. Så skal møgbillen nok komme og lægge sig i det. Og når først den er etableret, så går det stærkt, fordi så kører det jo bare. Den lægger sin æg i det her møg, og så eksploderer det jo bare. Ikke? Men I kan jo se her, hvad der kommer af farver lige pludselig. Ikke? Det er så ikke på grund af den pakke frø, jeg købte i brugsen, fordi de frø, de var intet værd. Nok også en årsag til, det kostede en tier. nogle gamle frø, man har liggende på et eller andet lager, og så bliver de bare lige smidt i sådan nogle pakker der, og så betaler folk glædeligt en tier for det. Der gør jeg det her i år, at jeg går, når vi kommer lidt længere hen, i gang med at indsamle frø fra de her vilde planter. Jeg har lavet sådan nogle små forsøg med, hvordan jeg lige kunne gøre det. Fordi frøene siger jo bare lige pludselig, puff. Så jeg har lavet nogle små bager, jeg kan sætte rundt om blomsterne. Og så ryger frøene derned. Problemet er så bare, hvis vi får en ordentlig regnskyl. Fordi så samler vand sig ned i de der små bager. Så jeg skal sådan lige gennemtænke den lidt mere, inden jeg lige viser jer, hvordan det er, eller hvordan det fungerer, ikke? Men det er her, vi er lige nu. Det er jo fantastisk. Men jeg skal i gang med noget bøgetræ og noget, så hopper vi videre til det næste. Herover i den krog her, der har vi jo så også lavet, hvor det bare får lov at komme op, blive højt. Og det er et noget større område her nu, ikke? Igen, så sparer det på benzinen, når vi ligger og kører med plænkleveren. Og vi skaber hvad skal jeg kalde det? Vi skaber et område, hvor insekterne kan få lov at boltre sig, kan få lov at formere sig, kan få lov at udvikle sig. Så det bliver i hele det stykke her. Og det skal ikke være et område, hvor det er forbudt at gå eller noget. Nej, det er fint nok, du kan gå igennem det høje græs, der så kommer. Fordi så får du også flere mælkebøtter til. Fordi du træder jorden hård. Og på den måde, så får vi hele den der natur op og ringe.
Ikke? Om et par uger, 3 uger, så er det her et højt felt af græs. Det betyder jo, når man så går i sin have, så skal man så udenom. Ikke? Og så skal man gå og nyde alt, hvad man kan se herfra. Når man alligevel er i sin have, så ser man lige pludselig nogle insekter, man aldrig har set før. Man ser lige pludselig nogle blomster, man ikke vidste, man havde. Fordi frøene har ligget i jorden. De har været klar til at spire. Og så er vi kommet drønende med vores plænklipper og fjernet dem, når de er begyndt at skyde. Nu her, der vil det her blive et stort vildernes af blomster og farver og dufte og... Der er ikke ord for det. Kløver massevis. Kløver er vigtigt. Kløver kan vi jo også bruge. Vi kan tørre kløverblomsten til te og så videre. Der er så mange fordele ved det her. Og det giver altså en håndsrækning til naturen. Gør den her jord til et bedre sted at være. Ikke bare den her lille firkant, men mange firkanter rundt om på kloden. Ikke? Det giver rigtig meget. Lad os hoppe videre til den næste. Så er vi lige herude ved blåbærne igen. Det er fordi, Hanna og jeg var lige i brosen. Og så havde de nogle blåbær her. Det er jo rigtig fint. Normal pris 70 kroner. Så, men de stod på en hylde, hvor der står frit valg, 25 kroner, så jeg tænkte, det vil jeg godt. Men det, jeg egentlig ville med dem, det var at vise jer det her med, hvad er bedst, hvis man skal ud og købe sådan noget her. Sådan noget som det her vil jeg ikke normalt gå ud og købe. De er for lange og ranglet. Der er ikke rigtig noget beskyttelse af stammen på de her. Derimod her, hvis vi kigger her, den er tæt, den er lukket, den er beskyttet. Ikke? Det vil sige, selvom der kommer nogle såkaldte skadedyr her, så skal de altså kæmpe, de skal arbejde for at komme ind. Her, der kan de angribe stammen og gnave sig ind. Ikke? Så, men nu fik vi dem altså til 25 kroner, det er fint. Jeg sætter dem selvfølgelig ned her, hvor pH-værdien er i orden allerede fra start af, og så sørger jeg selvfølgelig for, at de får noget vand, men man kan se, så er lige sådan en knækket gren der, ikke? Den fjerner vi lige. Det er ikke godt. Væk med land. Så jeg får sat dem i jorden, og de her, de har allerede blomster, så det er jo rigtig godt. De kommer i jorden, og så skal jeg i dag ned og hente 4 kyllinger. Det var det der med at have et standpunkt, til man tager et nyt. Så det får I lige lov at høre nærmere om senere. Lad os hoppe videre til næste. Så fik jeg det blå guld i jorden. Og sorten hedder faktisk blå guld. De har fået vand. 1 liter til at starte med. Ned i hullet. Og så planten ned. Og så gælder det altså bare om at få givet godt med spåner her. Så vi allerede fra dag 1 ændrer pH-værdien i jorden. Blåbær skal ikke have sur jord. Det er de ikke så glade for. Men en ordentlig lag spåner. Sørg også for, at overfladen af jorden hele tiden er fugtig. Et lille problem med spåner er jo, at det er med til at gøre jorden lidt hård. Altså overfladen her. Ikke nede i, der er jorden blød og fin. Men heroppe i toppen. Og det giver jo altså lidt mælkbøtter. Selvom det ikke er noget problem heller. Men sådan. Så er der blåbær. Blå guld. Lad os hoppe videre til næste. Så har jeg gjort klar til de 4 nye beboere, der skal ind her. Som jeg jo skal ned og hente her i et lille øjeblik. Jeg har lukket af her. Det er lågen ud til. Og det har jeg simpelthen gjort, fordi vi har jo også mår herude. Og måren, den er ekstremt intelligent. Den vil løfte den låge op. Vi skal tænke på, at jeg har jo en snor på og et lod ud i den anden ende. Så den skal bare lige løfte sin lille smule, så vil han kunne komme ind.
Og så nogle små kyllinger der, det er lige guf for sådan en mor der, ikke? Men ved lige at spænde dem her på, så kommer han ikke ind her. Og de kommer heller ikke, kan falde ned og alt det her. Så det er fint nok. Og så har de fået lidt halm her, de kan få lov at ligge og hygge sig i. Og så skal jeg lige have sat fodermaskinen op der. Og noget vand. Det må de ikke mangle. Sådan nogle små kyllinger. Og så har jeg jo så edderkoppen Bent, som sidder lige herinde. Og han har sådan en størrelse. Jeg har sådan gået småfodret ham. Jeg skal se, om vi kan få noget fokus på. Ja. Sådan. Jeg har gået og fodret ham med, med fluer. Så ja, vi kan få fokus på. Ja. Sådan. Og jeg har sådan gået og været nervøs for, at spændet skulle blive ødelagt. Fordi det er altså ret hyggeligt. Med de her. Han har en størrelse, der siger, at Hanne går ikke i hønshuset, hvis hun får at vide, den er her. For mig gør det ikke noget. Edderkopper gør os ingenting. Selvfølgelig vil de forsvare sig selv, hvis vi klemmer dem og sådan nogle ting, men at han sidder stille og roligt i det spænd der, det er helt fint. Ovenpå der sidder Viggo, som jeg også går og fodrer med fluer. Men jeg er også godt klar over, at når hønsene så kommer ind her, så skal vi se, om vi kan få ordentligt fokus på den her. Den vil ikke rigtig. Sådan. Men de er jo med til at tage fluerne, ikke? Så det er jo bare fantastisk. Så er det jo et imponerende dyr at kigge på og følge, ikke? Så dem skal vi ikke være bange for. Og jeg er også godt klar over, at hvis de falder ned her, firer sig ned, så tager hønsen dem. Så, der skal være lidt af hele. Men her er jeg ved at være klar til de nye beboere, som jeg kører ned og henter nu her, om et lille øjeblik. Sådan, så er de flyttet ind, og det er Australops hvid, hvad det gik på. De er 7 uger gamle. Der er så lige en enkelt imellem, der er lidt ældre, men fint nok. Vi ved ikke, om det er haner eller høner endnu, for det kan man ikke rigtig kønsbestemme endnu. Men det er en fantastisk høne, rolig og meget tillidsfuld. Samtidig med det, så er den en god æglægger. Mellem 230 og 300 æg om året per høne. Så det er jo rigtig fint. Nu skulle de jo altså ikke gå i halm her. Men det var hvad jeg lige havde ved hånden. Jeg har været ude at købe sand og alt muligt, så de kan ligge og sandbade og sådan nogle ting. Nu får de så lov til at gå herinde de næste 3, måske 4 uger, ikke? Og så bliver de så lukket ud for første gang. Der skal I nok få lov at være med. De har mad, de har vand, og maden jeg giver dem, den er uden GMO. Jeg vil ikke give mine dyr noget, jeg ikke selv vil spise. Så derfor så får de ikke nogen GMO her hos mig. Sådan er det. Men fine, ikke? Jeg skal så ud og have, for jeg vil jo helst have den, der hedder Kæmpe Jersey. Og helst den sorte. Men det er, fordi jeg godt kan lide hanen. Jeg synes, hanen er ekstremt flot. Og så er det jo en tung fætter, ikke? Den australske høne her, som det jo er, bliver også tung. Over 2,5 kilo. Vægtmæssigt, ikke? Og det er fint med tunge høn, fordi de flyver ikke så meget på grund af deres kropsvægt. Så det bliver rigtig godt. De skal nok få det godt her hos mig, og jeg skal nok passe rigtig godt på. Lad os hoppe videre til det næste. Så vil jeg slutte den her video af med jordbærbedet her, som jo ikke ser særlig godt ud. Det er ikke kun katten, der har været heroppe. Rådyrene går også op. Og vi kan se, at de har stået her
og spiste mine jordbærplanter. Der er jo stort set ingen blade tilbage. Men der er der jordbær, og det er fint. Og jeg har også lavet nogle små forsøg med kover her og sølv. Men de barberer jo altså de her planter, og det betyder ingenting. Det skal nok blive godt alligevel. Og jeg laver senere, når jeg lige ved, hvor vi skal bo og blive fast, ikke? Så laver jeg et ordentligt jordbærbed. Så det gør jeg ikke noget. Vi skal kunne være her alle sammen, og det er naturen, der er sådan. De skal også leve, de der kære små dyr. Den sidste ting, det er det her. Det er jo min løg, jeg satte. De her lige fra sidste år. Og de står her med det ene formål at lave frø. Det er den eneste årsag til, at de er her. Når de så har smidt frøene, så kan man jo altså tage de løg og pille dem op. Bruge dem i madlavningen uden problemer. Men samtlige løg er i gang med at danne blomst nu. Ikke? Så jeg kan høste nogle frø og få et ordentligt bed med løg. Ikke? Skal vi sige, det var det for denne her gang. Kan I nu passe rigtig godt på jer selv og hinanden. Så ses vi snart igen.